den her vil jeg faktisk kalde vores, lidt vores egen opfindelse. Der er nogen, der eksisterer allerede, men det er... Det er simpelthen, det er jo neopren, altså det er jo gamle, det kan man sige, dykkerhandsker fra sin tid. Og de er, altså jeg bruger den allerede, når det er en 3-4 grader. Selvom den bliver våd, så holder den jo på varme, ligesom kan man sige, dykkerfødder, dykkerhandsker, dykkerudstyr gør våddragter. Neopren, det er en helt fantastisk handske, den sidder helt tæt og kan bruges fra 3 grader til 15 grader, vil jeg sige, i regnvejr. Min absolut favorithandske.